Skubber skyerne væk. Om lidt, måske skinner solen. 2 gange mere. Om ikke andet, så det er lækker stemme. Hvis vi starter forsigtigt ned med fødderne, sæt hælen i gulvet, rulle forsigtigt frem. Godt op på tå. Stille og roligt op og ned. Lidt tempo. Rulle op på hovedet. Ja, lad os lukke den. Venstre fod, så hælen i gulvet. Rulle op på tå, hold fast. Langsomt tilbage. Og så godt op til ærmen. Tilbage med. Så sætter vi tempo på. Kom nu.